Hej alle sammen, det er mig, Kalle fra Ramasjang. Måske har du set, at jeg har været rundt i hele Danmark på min Kalles Danmarks tur på Ramasjang. Men nu er jeg kommet hjem. Prøv at se. Jeg er kommet til Kalleby. K-A-L-L-E-by. Kalle, det er min by. Men jeg skal starte på tur igen. Og den 19. oktober, der kommer jeg faktisk til Aarhus. Nede på Musikhuset i Aarhus. Så hvis du bor i Aarhus, så kom ned den 19. oktober. Jeg har også en gæst med. Måske har du mødt hende, da jeg var i Skive. Der så nogle lille pige med store skørt. Hun er Solvej. Kom Solvej. Hun er nemlig også med. Kan du vente rundt og sige hej hej. Hej. Ja, og Solvej, hun er nemlig med til koncerten. Så det bliver helt vildt. Kan du trumme på den her, så synger jeg. Kom ned på Musikhuset den 19. oktober. Jeg trummen stikker af. Jeg skal ud og høre, hvordan Aarhus lyder. Hej hej.